For helvede, sadist. Du springer ikke. Furys stemme kunne knap nok overdøve lyden af bilsammenstødet foran dem, og den forhindrede heller ikke hans tvillingebror i at hoppe ud af Cadillacen, mens den kørte 80 km/t. Vicious, han er sprunget. Vend om! Furys skulder hamrede ind mod ruden, i det Vicious smed bilen rundt i en kontrolleret uvending. Cadillacens forlygter oplyste Sadist, der rullede rundt i sneen som en bold. Et splitsekund efter sprang han på benene og spurtede afsted mod den rygende, sammenkrøllede bil, der nu havde et fyrretræ som kølerfigur. Fury fulgte sin tvilling med øjnene og rakte ud efter spændet på sikkerhedsselen. De eliminatorer, de havde jagtet til udkanten af Caldwell, havde måske nok fået deres køretur ødelagt af fysikkens love, men det betød ikke, at de havde spillet fallit. De sataner var robuste. Cadillacen standsede med et ryg, og Fury smækkede døren op og fandt sin Beretta. Det var umuligt at sige, hvor mange eliminatorer der var i bilen, og hvilke våben de havde med. Vampyrartens fjender gik altid ud i grupper og var altid bevæbnede. Hold da kæft. 3 af de bleghårede vampyrdræbere steg ud, og kun chaufføren så ud til at være ramt. De røvdårlige odds afskrækkede ikke Sadist. Sindssyg som han var, gik han direkte efter trioen af levende døde, uden andet end en sort dolk i hånden. Fury for hen ad vejen og kunne høre Vicious tordne afsted bag sig. Men der var ikke brug for dem. Dunede snifnuk virvlede lydløst rundt i luften, og den søde duft af fyrenåle blandede sig med lugten af benzin fra den smadrede bil, mens Sadist nedlagde alle 3 eliminatorer med kniven alene. Han skar ledbåndene i deres knæhaser over, så de ikke kunne løbe, brækkede deres arme, så de ikke kunne slå fra sig, og slæbte dem hen over jorden, indtil de lå på række, som 3 grufulde dukker. Det tog maks 4,5 minut, iberegnet den tid det tog at lense dem for ID. Så holdt Sadist en pause for at få vejret. Imens han kiggede ned på de sorte blodpletter i den hvide sne, dampede det fra hans skuldre som en underlig dis, der bølgede i den kolde vind. Fury stak Berettaen ned i hylstret ved hoften igen og fik pludselig kvalme, som om han lige havde hældt en spand svinefedt i halsen. Han masserede maven og kiggede først til venstre, så til højre. Route 22 var totalt øde på denne tid af natten, så langt uden for byen. Det var usandsynligt, at kampen var blevet overværet af mennesker. Hjorte talte ikke med. Han vidste, hvad der ville ske nu. Vidste, at det ikke nyttede noget at prøve at forhindre det. Sadist knælede ved siden af en af eliminatorerne og lænede sig ind over den. Hans eget ansigt var forvredet i had. Den vandsirede overlæbe var trukket tilbage, og hans hugtænder var lige så lange som en tigers. Med sit karseklippede hår og de udhulede kindben lignede han manden med len, og ligesom døden havde han ingen problemer med at arbejde i denne kulde. Iført intet andet end en sort rullekravetrøje og løse læderbukser, var han mere bevæbnet end påklædt. Black Dagger-broderskabets kendetegn, knivhylstret, der krydsede op over skuldrene, hang på hans bryst, og yderligere 2 dolke var spændt fast til hans hofter. Han havde også et pistolbælte med 2 Sig Sauers. Det var nu ikke, fordi han nogensinde brugte pistolerne. Han foretrak at være mere personligt involveret, når han dræbte. Det var faktisk det eneste tidspunkt, hvor han nogensinde kom tæt på andre. Sadist tog fat i kraven på eliminatorens læderjakke og løftede den helt op til ansigtet, så de næsten var mund til mund. Hvor er hunden? Da han ikke fik andet svar end en ondskabsfuld latter, hamrede Sadist knytnæven ind i fjeset på vampyrdræberen. Smældet gav genlyd mellem træerne og lød som en gren, der blev brækket midt over. Hvor er hunden? Vampyrdræberens hånende grin sendte Sadists vrede op i så højt gear, at han forvandlede sig til sin egen polarkreds. Luften omkring ham blev magnetisk ladet og koldere end natten. Snifnukkene faldt ikke længere i nærheden af ham, som om de blev opløst af hans voldsomme vrede. Fury hørte en tændstik blive strøget og kiggede over skulderen. Vicious havde tændt en håndrullet, og tatoveringerne ved hans venstre tinding og fedtskægget om hans mund blev oplyst af en orange glød. Ved lyden af endnu et knytnæveslag tog Vicious et langt hiv og så hen på ham med sine diamantklare øjne. Er du okay, Fury? Nej, det var han ikke. Sadists brutale natur havde altid været en voldsfilm værdig, men på det seneste var han blevet så voldelig, at det var svært at være vidne til. Sjælløse Sadist havde været på krigsstien, lige siden Bella var blevet bortført af eliminatorerne. Og de havde stadig ikke fundet hende. Brødrene havde ingen spor at gå efter. Ingen informationer. Ingenting.